velkommen til WTR2Gen.dk. Ja, det var så Rasmus. Det var fandme førligvis. Og nu kommer han kun højst sandsynligt tilbage. Ja, men i dag vil vi lave med på moden, og det kommer, den kommer nu. Eller lige om lidt, når Rasmus er klar igen. Det er kommet tilbage. Nu kommer han kørende igen. Min ryg. Wow! Hej. Hej. Ikke skub tilbage, venligst. Så nu kører vi det igen. Au. Nu kommer jeg med på moden. Det er på moden! Det var alt, hvad vi havde for os til jer i dag. Nå, men husk at subscribe, så kommer der flere videoer. 100, så laver vi en roundtour i vores hus og på vores værelse. Og det vi mener med, husk at subscribe, så laver vi en video. For hver eneste subscribe vi får, så laver vi en ny video. Og vi laver også videoer uden, men altså. Ja, selvfølgelig. Men hvis vi får mange subscribers, så skal vi nok lave 2 videoer hver dag. Ja. Så det var alt, hvad vi havde for jer. Eller for os, ja, til jer. Så vi ses! Vis dem til jer, nok. Husk at vise med på mod til andre. Og husk at subscribe.